Well done, Esther. Almost at the podium. Careful, eh? Well done, Mario. Bravo! Christian! Well done, Christian. Big applause for him. Prize is Becker Wallström Vico! Treffpunkt for Max Group. Ja. Da kommer Fridtjof. Det er flot stil. Og
Martin Bager. I er flot set også. Kør forsigtigt, ikke? Det vigtigste er at komme ned og have det sjovt. Kør forsigtigt. Pas på hinanden, ikke? Det er godt, Marius. Du tager bagtrop. Er I kommet på vildspor? Nej, jeg styrtede bare. Er du okay? Ja, ja. Kommer Esther i god stil med god fart? Ui. Efterfulgt af Esmeralda. Med seje tricks. Ui. Some things I can't get you.